Hej, det er Dorte Vig her. Jeg tænkte lige, at jeg vil lave en lille video angående det her med at trække energi 30 dage i træk. Der er flere, der har ringet til mig og spurgt om, hvad det egentlig handler om. Og det egentlig handler om, det er at den her med at begynde at fokusere mere på, hvad det er, vi godt kunne tænke os at skabe i vores liv. Hvad vi godt kunne tænke os at have i vores liv. Om det er mere glæde, om det er penge, om det er hund, om det er en kæreste, om det er et nyt sted at bo, lige meget hvad det er. Og så simpelthen arbejde fuldstændig specifikt på forskellige emner. Og åbne op til at være mere villig til at modtage, men også til at, ligesom at fortælle universet, hey, jeg står lige her, og jeg vil faktisk meget gerne det her. Så vil du assistere mig? Og det er mere eller mindre det, som det hele handler om. Den måde, som det foregår på, det er, at vi via en lukket Facebook-gruppe, der sender jeg live-videoer, ligesom jeg sender nu her, men det er så godt nok ikke en live-video, men sender en live-video. Og der guider jeg de her forskellige træk med de her forskellige emner i hver evig eneste dag i 30 dage. Og der kan du så være med og følge energien og trække de ting, som er tiltænkt lige netop dig. Før trækkene, der arbejder vi en lille smule med de forskellige emner, som det er på selve dagen, så vi arbejder med clearings, og jeg snakker lige om nogle små ting, inden vi går i gang med de her energitræk, så der vi ligesom kan få clearet nogle af de her hindringer, vi har for faktisk at åbne fuldstændig op. Jeg synes, det er helt vildt fantastisk, og oftest så vær opmærksom på de her ting, som du beder, måske ikke lige viser sig på den måde, som du havde forestillet dig, og det er jo det, der er så fedt ved at arbejde med det her, fordi det åbner op for energierne, uanset hvad det er for nogle holdninger, du har til, hvordan det skal vise sig. For eksempel, jeg en dag med en af de energitræk, jeg var med til her med Julia Sodes, der bad jeg simpelthen om, at jeg kunne godt tænke mig at få meget mere specielt sydtøj. Og hvad endte så med? 14 dage efter, så sidder jeg på et... parasollen melder. Der sidder jeg på et... sykursus og syr min egen kjole, hvilket jeg for intet i verden havde troet, jeg nogensinde skulle komme til. Så tænk det kan vise sig på forskellige måder, og hvad du er villig til at... shit. Undskyld. Se lige her. Bum bum. Bum bum bum. Der har vi lige en parasol. Det var altid noget, den ikke vælter ned over min tær. Nå, men energitræk. Hvis du vil være med, så enten skriv til mig, ring til mig, meld dig til en via Facebook-siden, eller ikke Facebook, Access Consciousness-siden. Og ja, håber vi ses. Hej så længe.